Halløj derude. Så bliver det den 18. december og tid til at åbne låge nummer 18 i vores julekalender. Ja, vi begynder at nærme os. Og spørgsmålet, der gemmer sig bag låge nummer 18, det er, hvilke dyr har vi egentlig haft sendt ud i rummet? Du kender måske godt rumhunden Laika eller har hørt om den. Det var det første dyr, der blev sendt i kredsløb om jorden. Men er der egentlig andre dyr, der i tidens løb blev sendt ud i rummet? Og i så fald, hvorfor? Jo, det tager vi en snak om nu. Lad os først se på, hvorfor vi har sendt dyr ud i rummet. Jo, forskere har jo typisk gjort det for at se, hvordan dyrenes kroppe er blevet påvirket af de her unikke miljøer, eller det her unikke miljø, som rummet jo er. Tilbage da man sådan startede med rumfart, der søgte forskerne jo svar på, hvordan vægtløshed, som man jo oplever op i rummet, hvordan længere tids vægtløshed påvirker musklerne og også knoglerne, og hvordan den kosmiske stråling påvirker cellerne. Resultatet af dyrenes tur ud i rummet, det er jo så inspireret til konstruktionen af rumfartøjer og også rumdragter til astronauter selvfølgelig. Og på den måde så kan man sige, at de her rumdyr, de har ligesom banet vejen for mere sikker menneskelig rumfart. Men hvad var så det første dyr, man sendte afsted, spørger du måske? Jo, det var faktisk bananfluer, som vi øvrigt også har talt om her i julekalenderen for nogle dage siden. Men amerikanske forskere i 1947, de sendte altså en flok bananfluer afsted i en V2-raket, som man havde konfiskeret i Nazi-Tyskland. Raketten den nåede op i 109 km højde, hvilket altså gjorde, at den kom over den her internationalt anerkendte grænse, Kármán-linjen, som man kalder den, på 100 km over jordoverfladen. Det er det, man siger er grænsen til rummet som udgangspunkt. Senere så fulgte så både vipse, bjørnedyr, mus, katte, hunde, skildpadder, chimpanser, kaniner, frøer, snegle, marsvin og ja, selvfølgelig i sidste ende mennesker. Og mange af de her dyr, der blev sendt afsted i videnskaben og menneskehedens tjeneste, ja, de døde altså desværre på deres rejser. Den mest berømte af dem, som jeg også nævnte i starten, det var altså hunden Laika, som Sovjetunionen sendte afsted. Den døde af både iltmangel og overophedning, da Sputnik 2-kapslens kølesystem gik i stykker. Amerikanerne de brugte især aber, og den første abe i rummet, Albert 2, den døde desværre ved landingen i 1949, da faldskærmen den ikke åbnede sig. Der er der også eksempler på, at rumdyr har overlevet. Hvis vi for eksempel ser på Columbia-ulykken i 2003, hvor rumfærgen den blev flået fra hinanden i 60 km højde, og alle 7 besætningsmedlemmer de desværre omkom, ja, der senere blandt vragresterne, der fandt man altså nogle rundorme. Og det var altså en samling rundorme, man havde haft med op i en lille beholder, som skulle med på den her rummission. Og de havde altså overlevet den her ellers tragiske ulykke. Ja, det var altså svaret bag spørgsmålet, der gemte sig bag dagens love. Hvilke dyr har været sendt ud i rummet? Og som du kan høre, ja, så er det faktisk en del. Måske endda flere, end man lige går og regner med. Jeg håber selvfølgelig, du synes om dagens video. Hvis du gjorde, så håber jeg også, du har lyst til at kylde et like efter den. Det vil blive rigtig, rigtig glad for. Og så håber jeg selvfølgelig, at du også har lyst til at følge med i morgen, når vi åbner næste love. Som altid, tusind mange tak, fordi du så med. Ses i morgen.